på, at der er en derovre. Jeg tror ikke, han gør så meget. Jeg tror bare, han er der til stede. Er du meget troende? Er du meget kristen? Går du i kirke hver søndag? Nej, det vil være sådan. Nej. En gang imellem juleaften. Har du nogle forslag til, hvordan vi kunne gøre sådan, så at unge, eller ikke vi, hvordan man kunne gøre sådan, så unge kommer med i kirke? Jeg ved ikke, om der ændrer noget. Koncerter et eller andet. Vi har fundet Mathias Østergaard, og har med Christian spørgsmål om tro og kristenhed. Tror du på Gud? Nej, jeg vil ikke sige, at jeg tror på Gud. Men jeg tror på, at der er en eller anden kraft mellem himmel og jord. Fordi at alting kan passe simpelthen så godt sammen. Er du født af en kristen familie, sådan så det er en skik at blive gift? Eller Ja, det er både mine bedsteforældre på den ene side og den anden side, de er meget, meget troende. Og det er mine forældre sådan set også. Så det har altid ligget i kortene, at jeg skulle konfirmeres på noget. Jeg er egentlig ikke blevet spurgt, men det er bare noget, man har lavet. Jeg tør slet ikke tænke på mine bedsteforældres reaktion, hvis ikke at jeg blev konfirmeret. Så det er sådan lidt, det er bare tradition og arv. kommer du meget i den danske folkekirke? Nej, det gør jeg sgu ikke. Jeg kommer juleaften, fordi det gør min familie. Og det er sådan, det er bare sådan, ja, tradition. Har du nogle forslag til, hvordan man kunne ændre den danske folkekirke, så der kommer nogle flere unge med og med i gudstjenesten? Jamen altså, jeg synes, at folkekirken kan lære rigtig, rigtig meget af metodistkirken faktisk. Fordi at det er lidt nogle friskere præster, synes jeg, i metodistkirken, som har lidt friskere sprog. Ja. Og så er det selvfølgelig godt med en masse arrangementer, som metodistkirken også laver. Velgørenhedsindsamlinger og sådan noget. Alle mulige indsatser for andre. Vi har fundet Bjørn Skjold Madsen, som gerne vil besvare nogle spørgsmål om kristendom og tro. Bjørn, tror du på Gud? Nej, det gør jeg ikke. Ja, nok. Så jeg kan regne, du kommer ikke så meget i kirken, så? Jeg har aldrig været i kirken. Har du aldrig været i kirken? Jo, jeg har været på mig, men jeg går der ikke. Heller ikke juleaften? Nej. Er din familie som kristen, eller? Nej, min mormor er lidt det eneste. Så det er meget ikke troende familie? Ja. Har du nogle idéer til, hvordan man kunne ændre folkekirken, så der kommer flere unge med til de normale gudstjenester om søndagen? Det tror jeg ikke, at jeg gider ikke. Nu skulle man måske godt huske klokken 3 om eftermiddagen i stedet for. Ja, jeg synes, det er en god idé. Det er faktisk ret nok, hvad han siger nu, så jeg synes, det er en god idé, hvis man kunne rykke lidt. For det er meget tidligt, klokken 9-10. Okay, vi har snakket med Katrine Tinggaard. Katrine, er du kristen? Tror du på Gud? Nej. Det bør du slet ikke. Hvorfor tror du ikke på Gud? Det har bare altså... Jeg blev sådan fostret med at skulle tro på Gud og fået læst bibelhistorie og sådan noget, men det var bare kun historier på en eller anden måde. Og jeg havde det sådan lidt... Det der står i Bibelen med sådan med, at Gud altid vil være der og hjælpe en og sådan noget. Det synes jeg bare, det var lidt noget pis, fordi når jeg var på mit allerlaveste, så var der ikke nogen til at hjælpe mig. Og der var ikke noget som helst, altså jeg kunne ikke mærke en skid. Og så synes jeg også bare, jeg synes bare, det er synd, at når universet har skabt sig selv på den her måde, så er det synd at tro, altså at gøre det så småligt til, at der er et menneske eller en person, der har gjort det, og ikke altså give videnskaben sin retmæssige, sådan, hvad den har fortjent. Er din familie kristen? Dine forældre? Ja. Har du nogen... så du kommer ikke i folkekirken, gør du? Jeg gjorde, men jeg gør ikke mere så meget. Nej. Har du nogle forslag til, hvordan man kunne ændre folkekirken, så der kommer flere unge med i folkekirken? Jeg tror helt klart, at det skal gøres mere moderne. Og flere sådan sange, der sådan har gang i den, og ikke så meget salmer. Måske have et band, så det ikke kun var orglet. Og måske altså gøre historierne mere livlige, altså praktisere at få læst det op på en god måde og sådan noget. Ja, tak skal du have, Katrine. Yes. Vi har fundet Signe Juhl Davidsen. Er du kristen? Tror du på Gud? Ja. Ikke helt, for jeg tror på, at der er
Så på hvilken måde tror du på ham? Altså, Eller det? jeg tror på ham for eksempel, altså jeg tror ikke lige på, at han bestemmer, hvad man skal gøre, men hvis der er, man har gjort et eller andet, så tror jeg på, at han synes, så skal man have en straf for det. Men hvad med alle de historier for at vide, for eksempel sådan, så hvad det Jesus har gjort, og hvad Gud for eksempel har sagt til alle de folk, han har haft noget med at gøre? Tror du på alt det? Lidt. Så du tror på, at der er en person et sted, eller Ja. et væsen, som ligesom sådan skal give os tilgivelse og, Ja, det gør jeg. og vise os, hvad man skal? Er din familie meget kristen? Nej. Eller bare kristen? De er kristne, det er ikke sådan noget voldsomt. Det er bare ligesom hvis sådan, alle, det er, sådan, det er ikke sådan noget, hvor man beder hele tiden og sådan noget. Kommer I kirken juleaften? Jo, nogle gange. Meget sjældent, men nogle gange. Har du nogen idé til, hvordan man kunne ændre folkekirken, så der kom flere unge med om søndagen? Gør det mere spændende? Jeg ved det ikke. På hvilken måde? Altså som for eksempel sådan med moderne musik, eller sådan, hvad vil Ja, du i lidt hvert fald mere- komme til? Ja, altså lidt mere moderne, det er ret kedeligt. Ja. Bare lidt mere moderne. Tak skal du have.